Efter en forholdsvis stille nat her på Ankerpladsen, er jeg vågnet op til en stille morgen. Der var lige tidligt i morges kl. 4, der kom der sådan en ret stor regnby indover, man er lidt torden i, så jeg lige blev vækket af det. Men det var ikke fordi, at altså, det regnede bare. Det larmer selvfølgelig. Så nu er alting vådt, men det kunne jeg jo være ligeglad med. Jeg lå jo nede i min køje. Det bliver en stille morgen. Jeg har lige et par små ting, jeg skal have lavet. Nu starter jeg lige med at plotte ruten ind til, når jeg sejler i morgen. Vi er jo bare en helt almindelig familie. Vi har job, huslån og bekymringer. Men vi har også en båd. Og lige på den anden side af havnemolen, der venter eventyret. Det her er På tur med klanen. Jeg har jo sejlet meget for motor på vej herhen. Jeg tror, jeg har regnet ud til at samlet sejle 150 sømiler. Ud af dem, der er det kun 30 af dem, der har været for sejl. Så der er blevet brugt lidt diesel, så nu skal jeg lige fylde noget på. Jeg har ikke 100% idé om, hvor meget jeg skal fylde på. Jeg vil tro omkring 20 liter. Måske lidt mindre. Det prøver jeg i hvert fald med min 20 liters dunk. Vi er altid, når vi sejler på ferie, så er vi altid 30 liter diesel med. Og det skyldes simpelthen, at så skal vi ikke bøvle med at finde diesel. Ikke fordi, at det er et enormt problem, ikke? Men det er bare en faktor, så kan man sige, jamen vi har ikke styr på, hvor meget vi skal sejle for motor den her ferie. Men vi forventer dog, at vi kommer til at bruge minimum 30 liter diesel. Og så har vi med. Og så kan man så sige, jamen hvis vi ikke bruger dieselen, jamen så har vi det jo stadigvæk. Vi skal nok få det brugt i løbet af sæsonen. Og så har vi ikke den her bekymring. Vi kan have 90 liter diesel i vores tank, så vi kan sejle ret langt. Mit forbrug, det ligger på mit forbrug ligger på, omkring 1,25 liter i timen, ikke? Men jeg runder lige op, og så siger jeg altid 2 liter diesel i timen. Og så passer der, så kommer jeg nok til at bruge 30 liter nu. Men lad os kigge på det. Nu skal jeg fylde det op. Jeg er en helt almindelig jerrycan, 20 liter. Det er ret besværligt at hælde med. Fordi der mangler en dut til. Og så har jeg sådan en en trakt, som kan sortere eventuelt vand fra, således jeg får ren diesel ned i tanken. Det er i hvert fald teorien i den, ikke? Og det er noget med, at vand, det ligger sig i bunden, og den her, den ene centimeter, der kommer ud, der vil altid være en centimeter tilbage i bunden, og det hælder jeg så ned i en anden dieseltank, fordi det kan godt være, at det er rent alligevel. I en anden dieseltank, i en anden dieseldunk hedder det selvfølgelig. Så nu prøver jeg det. Det var i hvert fald de første 20 liter. Så jeg havde altså åbenbart brugt mere end 30 liter på at komme herop. Nå, ja. Nu ved jeg i hvert fald, at jeg har minimum 30 liter i tanken. Så det skal i hvert fald godt få mig det sidste stykke op til en tank. Det er ingen problemer. Jeg er ikke bekymret.
Jeg ligger jo her i den her særdeles lækre ankerbugt her ved nordenden af Bjørkø. Og den er sådan set beskyttet fra stort set alle vindretninger. Måske lige øst, der vil der nok være lidt træls. 4 ankerbøjer. Jeg har taget en af dem. Og ja, så er der nogle andre, ikke? Men der er faktisk ikke særlig besøgt. Jeg ved ikke rigtig, hvad... Altså normalt der plejer der jo at være 1 million både her, men jeg ved ikke, om det er fordi, det er sidst på sæsonen, eller om vejret har været lidt kedeligt. Men jeg synes da ikke, at vejret er kedeligt lige nu. Jeg nyder det. Nu er jeg gået i land. Når jeg er alene, så synes jeg faktisk, det der med gummibåden, det magtede jeg simpelthen ikke. Den er, den vejer, jeg tror den vejer 45 kilo. Og skulle spaks med den alene, hive den op og puste den op og sådan noget. Det kunne jeg sgu ikke lige få mit hoved til. Men jeg har jo et subboard, og det kan jeg sagtens sejle på alene. Der kan man faktisk kun være alene. Og det jeg så gjorde, det var at pakke min kamerataske, fordi jeg skal jo filme. Det er jo en af de ting, som jeg synes, der er rigtig, rigtig sjovt. Det er at filme nogle ting. Så jeg skulle have en kamerataske med, og jeg skulle have nogle sko at gå på, og så skulle jeg også lige have en enkelt sodavand. Så jeg pakkede min kamerataske, og så tog jeg en sort plastiksæk rundt om det, og så kunne jeg have den på subboardet. Så det virkede egentlig ret godt. Så det var ikke noget problem at komme i land. Nu er jeg så herinde i land, og jeg ved faktisk ikke rigtig særlig meget om øen. Jeg ved, der er nede i sydenden, der er det sted af byen, ikke? Og så er der nogle huse rundt omkring, ikke? Der er lige her faktisk, og det er jo lige ud for Ankerbugten, en ret lækker, den er hernede, en bålplads, og brænde ligger der også. Så jeg går ud fra, at det er noget, man bare kan bruge. Der er en sti herhen til. Den her lille, hvad kan man kalde det, en lille eng. Nu er det hele jo simpelthen så vådt, fordi det regnede så meget, men altså det er ret lækkert. Og nu tror jeg lige, jeg vil gå en lille tur her, og så se, hvad det kan, og så sejler jeg måske lidt videre med subboard. Jeg har jo hele dagen i dag til at bare at nyde det, og se nogle ting. Ja. En af de ting, som man skal passe på, når man er i Sverige, så er det de her flåter. Det skal du selvfølgelig også i Danmark. Der er nogle af dem, der... Altså sandsynligheden for, at du får en flåt, som gør dig syg, er relativt lille, ikke? Men det er simpelthen for dumt ikke at tjekke sig selv, når man kommer ind. Og hvis det er reelt, når man går det her lidt... Nu er det jo ikke højt græs her, for der er jo får. Men reelt, så skulle man gå med lange bukser og sokker. Det gør jeg nu ikke, det er simpelthen for varmt. Så jeg tjekker bare mig selv, når jeg kommer på båden, ikke, med en lommelygte. Og så kigger jeg alle de steder, som nogle gange kan være. Og så har jeg sådan en flåt tang, tror jeg den hedder. Til lige at fjerne det på, hvis der er noget. Nu ser vi. Nu er jeg lige oppe på den her klippe. Jeg har jo sat mig for at udforske lige området her, hvor jeg ligger for anker. På en måde så minder det mig en lille smule om, da jeg var dreng. Det der med, at man går rundt i en skov uden egentlig nogen plan. Og bare kigger. Og hører lydene. Og ser tingene. På en måde lidt ligesom om, at man godt ved, lidt ligesom at jeg godt ved, at her der er jeg bare på besøg. Det er det ikke mig, der bestemmer.
det kan jeg bruge, man kan få timer til at gå bare med at gå i et lille bitte område, uden egentlig noget mål. Og så følger man en lille sti. Nu har jeg fundet en. Bedst som man tror man er alene, så kommer der selvfølgelig nogen. Så ligner man lidt en idiot, når man går og snakker med sig selv. Det er ulempen ved at være alene, ikke? Jeg kan jo ikke rigtig simulere, at der er nogen andre, jeg snakker med, når jeg snakker med kameraet. Men det her, det ser spændende ud. Jeg har fundet en sti, som jeg lige skal prøve. Jeg ved ikke, hvor den går hen, men det her, det ser fedt ud. Så er klokken 7, og som sædvanligt, når jeg skal ud og sejle, så er jeg vågnet tidligt. Ja, jeg tror det er simpelthen fordi, at kroppen, og der i mig selv, glæder mig til at komme afsted. Planen i dag, det er at sejle længere nordpå. Jeg skal op til en ny ankerbugt ved en ø, som jeg simpelthen ikke kan huske, hvad hedder. Det finder jeg ud af, når jeg kommer derop. Men den skulle være ret lækker og beskyttet. En kort tur, 17 sømil, så det er jo ikke hvad tager det, 4 timer eller sådan noget. Og jeg tror det meste af det bliver for motor, fordi meget af det bliver imod vinden. Og så i de her, jeg vil ikke kalde det smalle løb, men dog, du skal ind og ud mellem øerne. Jeg skal rundt om Marstrand, og jeg vælger at tage den lange vej, og det er simpelthen bare fordi, at så er det bare mindre at holde øje med, og det skal nok gå. Jeg tror, jeg gør fuggen klar, således at, på et tidspunkt, så får jeg lidt medvind, og så kan jeg få den op og trække lidt. Det er blevet en lille smule køligt herude i vinden. Så nu må det have huen på igen. Eller igen, det er jo så første gang den her ferie, men det er simpelthen så mærkeligt. Vi er næsten i august. Og i går rendte jeg rundt i shorts og t-shirts bare til hele dagen. Men så snart man lige kommer lidt ud i vinden, så er det faktisk ret koldt. Jeg gætter på, at når jeg kommer i læ igen, så bliver det dejligt. Man skal altså stole på sin navigation. Og så ikke mindst på motoren her, fordi lad os nu sige, at motoren den gik ud. Så har jeg godt nok ikke lang tid til at reagere, inden jeg driver op på den ø der. Ja. Jeg har prøver jeg hele tiden at have sådan en plan B, hvis motoren dør. Ikke jeg tror den gør det, fordi den kører altså bare ret godt, og den er serviceret, men man ved jo aldrig. Men hele tiden så ved jeg, okay, mit sejl er gjort klar. Jeg ved også, lige nu kan jeg sejle på den her kurs. Så det er bare spørgsmålet om lige at hive i skødet, og så rulle fuggen ud, og så vil jeg kunne komme udenom øen. Men nervepirrende synes jeg altid det er. Især når det er en, en lugkyst, hvor man bare ved, at der vil gå cirka 30 sekunder, så vil jeg ligge og banke op i de klipper, der jeg kunne komme derfra igen. Der er blevet ro. Jeg har drejet direkte mod nord, og det næste jeg skal, det er, så skal jeg faktisk en lille smule mod øst. Og det betyder, at jeg kunne slukke motoren og hive fuggen op.
jeg gad ikke at gå i gang med storsejlet, fordi det er så kort vej, jeg skal. Og noget af det er, hvor jeg skal dreje frem og tilbage, ikke? Og så er det altså bare nemmere med en fug at styre den. Så kan jeg rulle den sammen hurtigt, når jeg skal have den ned igen. Det kan altså et eller andet, det her. Sejle stille og roligt med vinden ind igennem en lille kanal her. Ja, det er jo ikke engang en kanal mellem, skærene. Når så nærmest ved et trylleslag, så er jeg indskærs igen. Og det er så idyllisk her. Nu er turen næsten slut, faktisk. Det var hurtigt. Hvad er klokken? Ja, så har jeg været i gang i... Lige om lidt, så har jeg været i gang i 4 timer. Og det er blevet varmt. Nu glæder jeg mig faktisk til at komme til at ligge for anker. Og slappe af og nyde det gode vejr. Ja, det er godt nok flot her. Jeg er ikke sikker på, at Sasha ville have synes, at det havde været en god idé at sejle for sejl herinde igennem. Men altså, det var ret nemt. Kommet frem til min ankerbugt, og jeg var faktisk lidt i tvivl om der ville være ankerbøjer herinde, men da jeg kommer hen, så kunne jeg se, at der var 2 ledige. Og selvom jeg egentlig havde gjort ankeret klar, så tænkte jeg, ved du hvad, det er for nemt. Og så sejlede jeg ind og fik mig lagt ved en af dem, ikke? Lidt mere besværlig end sidste gang, fordi der er lidt mere vind herinde. Jeg tror, jeg kan godt mærke, at jeg er kommet ud i yderskærene, så der er lidt mere vind, men det er dejligt varmt. Klan elsker jo at sejle, også når den ligger for anker. Så jeg tror, de andre de synes, jeg er idiot, ikke? Men jeg har sat ankersejlet op, fordi altså, jeg ved, hvor meget jeg ankersejlede den sidste ankerbugt, der var næsten ikke noget vind, og her er der noget mere vind. Der kommer sådan nogle pust, ikke? Jeg kan mærke det, så snart den kommer op, så hjælper det ikke. Men altså, jeg ankersejler stadigvæk, fordi vinden står og slår fra side til side, ikke? Men det er fint. Nu ligger jeg her. Nu bliver den liggende her til i morgen. Nu skal jeg have noget at spise. Jeg har sådan set ryddet båden op, og så er der afslapning resten af dagen. Jeg skal nok også lige i land og se. Jeg er gået i land på en ø, som jeg faktisk ikke lige 100% kender navn på. Det kommer til at stå et eller andet sted her. Jeg har taget softboardet ind, og så har jeg smidt softboardet ned i havnen. Den ligger bare bundet fast. Og sådan som jeg kunne se på den her ø, så er det ligesom om der er en lodsstation helt op på toppen af bjerget. Eller op på toppen af øen hedder det. Og det går meget opad. Jeg skal lige finde ud af, hvordan det hele fungerer. Ikke? Det er sådan en meget kuperet ø. Det er bare en stor bakke, og så er der sådan nogle stier rundt omkring. Man kan rigtig finde ud af, at man går ind i en have eller noget. Men umiddelbart ser det ud til, at her må jeg godt gå. Det lader til, at det er den rigtige ø, jeg er på. Fordi lige herovre, der ligger lodsstationen. Jeg har ingen anelse om, hvor højt op. 40 meter eller sådan noget. Der er i hvert fald langt ned.
Jeg tænker, der er en god udsigt herfra. Ja, det er der. Jeg kan desværre ikke helt vise det, fordi at, jeg har ikke det gode kamera med. Kun en GoPro, fordi det er lidt nemmere, når jeg når jeg har den der er på softboardet, så er det lidt svært at få det store kamera med. Men jeg er jeg holdt op. Jeg kan faktisk se til Stenungsund nu. Ja, der er jo ikke så langt. Hold da op, det er fedt det. Det er da helt vildt. Det kan altså et eller andet, de her udflugter. Og det er sjovt, det her låst tårn, det kunne jeg jo se helt fra masterne af, så snart jeg lige drejede ind, så kunne man se den her klump, så det må jo være noget af det højeste. Og det giver god mening, at man heroppe fra har kunnet kigge ud og se, hvad for nogle både, der skulle loses ind. Ja. Og så er det lige det sidste stykke. Shit, der skal jeg ikke falde ned. Der er virkelig langt ned. Ja, så slår jeg mig i hvert fald. Mens jeg trasker tilbage mod båden, slutter dette afsnit af På tur med Klan. I næste afsnit går turen mod Stenungsund, hvor Sasha, Claes og Rose støder til. Vi ses.